Eventyrene har fundet sig til rette i bjergelevernes ydmyge sovesal. De tænker over, hvad de skal gøre videre herfra, mens de tager sig et hvil, når turen går til en kommer med. Hvad er det, hvad er folks passive perception? 13. Det er passive perception 17. Jo. Ja, men jeg ved ikke om 18 det, når jeg kun har Det, det er du fordi... du har kun halv, ikke? Ja, det kommer kun på, på syn, ikke? Okay. Det handler mere om hørelse. Okay, jeg hører på 17. Ja. Mm-hmm. Men så det betyder, du, mens I ligesom sidder og slapper af, så hører du, altså Imba har trukket de her to dværge ind i bygningen. Ja. Men Nimo lægger mærke til, at de, du når, hører der, hvor de ligger, at der er noget bevægelse. Du hører noget bevægelse der, hvor de er. Du ligesom vender hovedet og ser, at de prøver at snige sig ud af døren. Altså, de prøver at stikke af! Stop dem! Jeg beordrer Imper til at tilbageholde den og slå mig om kul igen. Ellers min tanke ville være, at han havde tilbageholdt den. Men, Hvordan det? Hvordan havde han tilbageholdt den? Jamen, så holdt den nede. Battle Broads. Ja. Jamen, så skal han lave et... så lad ham lave et... hvis han prøver at holde den nede... Ja, det vil begge han. To på en gang. Ja, altså, hvis de vågner, og de virkelig kæmper imod, så vil jeg beordre mig at slå. Ja, men altså man kan sige, til at starte med, at det får de kommer ud, så jeg søger frem at starte med, synes jeg lige, at Imbo skal lave et athletics, men med disadvantage, fordi det er 1 mod 2. Okay, jamen det gør. Jeg skal se, om han får plus mere, nej det gør ikke, så er det det. 21. Okay, never mind. Så Nimo hører noget puslen over hjørnet, eller lidt tumult, og kigger over og ser to dværger, der prøver sådan at skubbe Imba væk fra dem, mens Imba bare står. Okay, ja. Godt klaret, Imba. Nice. Jeg ser bare sådan en typ politibetjent, der bare sådan dual-wielded taser, og så bare... Men I hører dem så sådan, lad os gå, det bliver værst for jer selv, det her. Det I har gjort er ulovligt. Ja, spejl. Bare roligt, vi har Flemming Fisk kan ikke gøre noget ved det her. Alt er i orden. Alle papirerne er i orden. Flemming Fisk kan ikke gøre noget som helst. Lad os nu lige se på det. Bare forhold jer i ro, så skal det her, det er, i orden. Det er kidnapning, det her. Vi skal sørge for, at I kommer i fængsel. Ja, lad os nu vente og se. Bare forhold jer i ro. Altså, I er jo ikke tilbageholdt mere end de her, men folk er tilbageholdt. Jo... Det er en civil, betragtet som en civil arrest. Ja. I slipper aldrig afsted med det. Den har vi hørt før. Ja. Men flyt dig, din bare, dumme maskine. Vær rolig, Imper, han er kun så hårdhændet, som han absolut behøver. Mm. Hvis I bliver sultne og har brug for noget at drikke, det lige, så må I sige til. Vi skal få jer igennem retssystemet, når det lyder til det. Og så skal I stå til ansvar for jeres forfærdelige handlinger på daværende tidspunkt. Hvad mener du? Hvad for nogle anklager? Vi har ikke gjort noget, der var ulovligt. Jeg tænker, der er mange kreative måder, man kan skabe en kontrakt på. Også på sådanne måder, hvor man kan skabe reelle slavelignende forhold. Det skal vi nok få bevist. Vi har ikke skabt nogen kontrakter. Vi arbejder her bare. Selvfølgelig. Ligesom vi gør.
Nå, hvis du vil have mig undskyldt, så har jeg, apropos arbejde, en masse ting foran mig, inden vi kryber til køjs. Så sidder han og sidder der og arbejder på de der små. Jeg forestiller mig, at han tager ting af den her rustning, og så ind på sådan indersiden af den, der sidder der måske små gems eller et eller andet, der har fungeret som sådan nogle arcane connectors. Så tager han sådan rundt og tænker, aha, perfekt. Så bruger han noget af de her små sådan lodde eller svejse tinker redskaber han har til sådan at bøje metallet, så det bliver sådan lille bitte øje af en gem, hvor der sådan er metal, der sådan svejset og sådan lodet rundt om. Det gør han sådan med hvert øje, gør det ret detaljeret. Så sidder han og arbejder med det. Cool. Ja. Og så går rustningen i stykker, og han samler nogle af de her scraps og tager det med som sådan mere miscellaneous. Ja. Han kan bruge til noget til et eller andet senere, ikke? Men ja, det er det, han bruger alt sin tid på. Yes. Vil I andre gøre noget inden? Fordi det begynder selvfølgelig at blive senere og senere, og sådan, så det er om I har et eller andet, I vil, inden det bliver nat, og I skal sove og sådan nogle ting. Ja. Nej. Jeg snakker bare med folk. Inden vi går i seng og så videre, så er vi nødt til at tilbageholde de her to, som Imper holder nede. Vi er nok nødt til at bagbinde dem, og selvfølgelig også holde vagt alle sammen, så også for at sørge for, at de ikke flygter. Det vil jeg bare lige finde, inden det bliver på rent, at folk går i seng. Ja. Ja, det er et problem. Og jeg tager gerne noget vagt. Ja, men så I vil binde dværgene også? Nej, ja, senere. Lige nu, der må de godt, hvis de sådan ligger stille, så presser. Ja. Altså, det er sådan, de første 10 minutter er det, ligger de nok og kæmper, og så på et eller andet måde, så de bare, ja, okay. Ja, så holder Ibar bare sådan stille. Ja, så ligger de der bare. Ja, og så står han bare der sådan, og holder øje med dem. Så begynder med, så holder han sådan fast. Ja. Ja. Ja, kan vi ikke få Ibar til at starte en alarm eller noget, hvis det er, at han får problemer med dem? Jo, men det kan være for sent, kan man sige. Jeg vil være mest tryg ved, at vi binder dem. Og holder udkig. Men vi behøver ikke binde dem på en sådan måde, så de sover dybt ukomfortabelt. Jeg tænker, vi skal ikke gøre det her inhumant. Så humant som muligt. Ja, enig. Altså, vi skulle helst ikke have en retssag på nakken bagefter. Nej, men hvis vi får det, så må det være sådan, som tingene falder ud. Vi har gjort det rigtige lige meget hvad. Yep. Ja, er der andet I vil? Umiddelbart. Okay. Men det begynder stille og roligt at blive aften. Og der er bare generelt at faldet sådan lidt. Der var sådan lidt sådan panikstemning i starten og sådan noget. Det virker som om der er faldet lidt mere ro på i det hele taget, og elverne slapper lidt mere af og spiser lidt stadigvæk og sådan. Jeg håber lidt, de har fået et håb om at kunne komme væk herfra. Ja. Og få det bedre. Og så efter det, sådan lige efter mørkets frembrud, så hører I sådan, kan I høre nogle stemmer udenfor. Og I kan høre, Tuldrun! Tuldrun! Hvor er du? Hvad foregår der? Er der nogen, der siger noget, eller? Tuldrun er ikke med arbejde. Ja, vi må være hellere gå ud. Jeg går ud. Ja, jeg må gøre et eller andet. Ja, jeg går ud. Du går ud. Du kommer ud, og du ser fire dværge, der står derude. Hej. Hvor er folk henne? Hvem er du? Alle... Er du en af dem, der kom til byen her forleden, ikke? Ja, lige præcis. Som hjalp jer med kæmperne der for nogle måneder siden, og nu har vi hjulpet jer med nogle ret ubehagelige væsner, som I kan se. Som vi også har gjort kål på. Bjergelverne, de er i gang med at hvile sig, og jeres kolleger, de gik ned i byen. Rolig deception.
Og min spidskompetence. Kom nu, har du ikke et eller andet sejt med wisdom oven i charisma og sådan noget? Jeg har, ja, men deception er jo charisma, jeg har ikke særlig meget. Jeg har jo horn i stedet for. Men 22 deception. Okay. Vi aftalte, at det er også der passer på. Men vi er jo er ikke kommet ned i byen. De skulle komme ned, og der skulle, vi mangler en hel sending af metal. Nå. Jamen, altså, det hele gik jo lidt i stå, fordi at der var det der frygtelige overfald nede i minerne, som vi blev nødt til at kæmpe. Så det, hvad for en overfald? Jamen, der var... Jeg prøver at beskrive de der væsner, og så tog de øjne ud, som I kan se, jeg har mangler for pokker. Mit te! Altså, og blev nødt til at kæmpe imod dem. Og nå, det er derfor, du har den der klap på. Ja, og det er derfor, jeg har den der klap på. Fordi vi har kæmpet mod dem der, og vi kunne ikke arbejde dernede, og jeg tror, der er flere, og vi skal... Der går lige lidt tid, før vi kommer i gang igen. Men, okay. Og hvad med arbejderne? Hvorfor er der ikke nogen, der arbejder nu? Er det... Fordi de er kommet til skade. Vi synes, at de trængte til en pause. Det var jeres kolleger enige i. De gik ned ad bjerget for at ligesom håndtere om det. Du skal lave et deception check igen med disadvantage. Det er den mest usandsynlige løgn nogensinde. Lad os nu det. Hvor er det? Så du siger, at Tuldrun sagde, at de bare kunne holde op med at arbejde. Ikke lige de ord, men de trængte til en pause, og han gik, altså, jeg ved ikke, hvor han skulle hen. Jeg regnede med, han gik ned til jer. Må vi se, hvordan arbejderne har det, hvor mange der er kommet til skade? Kan vi ja, de er meget traumatiserede. De begynder at gå ind mod... Flynn holder okay. Øje i døren. Og da han kan se, at hendes projekt ikke rigtig fungerer, så vil han gerne kaste Sky Self på sig selv, og få sig selv til at ligne en af de her sådan, elver. Bjergelver. Og han har en klar forventning om, at de her dværge kan ikke huske den ene fra den anden. Så, det er nok ikke om ham her, han var der i hele tiden, eller ej, det tænker jeg, det er det, jeg styrer på. Og så vil han gerne træde ud sådan, ja, vi har nedlagt strække. Vi vil ikke arbejde mere. Ikke under de her forhold. Og vi starter ikke med at arbejde, før vores arbejdsforhold bliver bedre, og så kører han bare af på dem med den hårdeste tone. De kommer ikke tilbage ned i de miner der. Vi siger til dig, ikke før vi får nogle bedre forhold. Vi skal have nogle bedre sko. Hvis ikke der er bedre belysning, så kommer ikke til at ske. Ja. Og de kigger sådan meget roligt. Ja, bare et performance i virkeligheden er der nok, ikke? Ja. Det er sådan en god bedazzlement her. Ja. Sådan. Og de ser sådan meget chokeret. Altså, de står sådan, lige da de begynder at snakke, så står de til det ligesom, tager de hånden på deres, de er alle sammen sådan svære. Og så står de bare sådan og kigger sådan lidt sådan perplekst på dig i virkeligheden. Ja. Ja, lige præcis. Det er sådan lidt det, der sådan er formålet. Det er sådan en paralyserende sådan væsk. Strejke? de kigger sådan lidt sådan visker okay, vi kommer tilbage, og så begynder de at gå ned mod byen, ja, og tage noget ordentligt mad med og nogle sko og nogle lygter, og så vil vi gerne have vores kontrakter herop, så vi kan snakke om det, fordi det er ikke okay det her. De ignorerer dig og går videre. Ja, det er helt sikkert. Men de kommer ikke ind, og det er pointen, ja. Essensen her. Ja. Flot plan. Ja, jeg kunne godt høre, at du pludselig talte common, så jeg tænkte ikke, du var en af elverne. Nej, det er måske nok. Men godt sagt. Men jeg tænker, altså, når jeg er færdig med at træne de her, så er de lige så skarp på det her. Ja. Ja. Det er så godt. Ja, det er, jeg tror virkelig, det er godt, det er dig, der ligesom er talsmanden. Ja, tak. Ja. Jeg skal prøve at sove nu, hvis jeg kan det. Yep. Gå ind igen. Ja. Så I går ind og prøver at få jer et hvil.
Ja. Er der nogen, der holder vagt, eller hvad? Jeg holder vagt. Jeg tror ikke, Nimo har specielt meget lyst til at... Ja, hun skal jo lige hvile sig, det hun skal hvile sig. Men hun vil gerne være... Tunmil vil gerne melde, at Imber kan holde vagt for ham første gang. Så kan han lige gøre sig færdig med alle de der øjne. Og så kan han gå i seng bagefter det. Godt. Yes. Så Imber kan holde vagt, mens han sidder sådan og arbejder. Og vil I binde de to dværge der, eller hvad? Ja, det bliver vi nok nødt til. Det bliver vi nødt til. Og jeg er ikke så godt. Jeg er ikke sikker på, at det gavner vores juridiske sag, to be honest. Men if they flee, that doesn't either. Men altså, de kommer til at sige noget, uanset. Jamen, det er det der med, om de kommer til at handle med, ja. Hvis du fortæller du til Tulmin, nu tager så tager den i rollespillet. Ja. Så vil Tulmin sige, jo, det er 2 sekunder, bliver nede, så gør den her færdig. Det kan godt være, at de siger noget, de ikke vil lige hvornår, eller de kommer til at sige noget på et tidspunkt. Men, hvis de siger noget lige nu, der gør, at de kommer anstigende med en hær af vrede dværge over for os og disse elver, så er det bedre, at vi tager den konflikt et andet sted. Elverne har allerede lidt nok. Jeg har et forslag. Ja. Ja. Jeg kan foreslå, at de bliver siddende. Det er en god idé. Det er en god idé, ja. Men, altså, hvordan gør du det på en måde, så de skal blive siddende i 8 timer? Det er så lige netop det. Ja. Hvis du bare siger, sæt dig ned, så klarer de den. Så er de færdige med det. Jeg kigger på de to der, så vil jeg gerne... Er der en, der ser kloge ud end den anden, eller ser lige dumme ud? De ser sådan rimelig... Ja, der er ikke nogen, der ser dumme ud, de ser sådan rimelig gennemsnitlige ud begge to. Der er ikke en genier her. Den ene får en hvad hedder det? Unsettling words, ikke? Ja. Og så siger Flint til dem, jeg vil foreslå, at I sætter jer ned her, tænker over, hvorvidt det reelt er okay at have folk på den her måde i arbejde. At I tager deres hjem, og at I får dem til at arbejde for jer, uden rigtig at give dem nogen ekstra løn. Om det er egentlig okay. Vil I gøre det, hvis de var dværge? Vil I gøre det på den måde her, hvis ikke det var fordi, at I ser dem som under mennesker? Og det synes jeg, I skal gøre for nu af. Det vil jeg foreslå, at gøre for nu af, til solen står. Og så kaster jeg en mass suggestion, og bare en level 6 spell, og bare til i 24 timer. Yes. Cool. Og det er et DC 17, right? DC 17, og den ene, han får minus en 10 på den, ikke? Han får, så den ene trækker 9 fra, så det, han... Kigger, det bliver det første rull, trækker jeg 10 fra. Det er faktisk, han har rullet faktisk 17. Det var dejligt. Nice. Så det, og så andet rull, der han fejler, så det var rimelig heldigt. Nice. Sindssygt godt. Nice. Så de, vi behøver ikke binde dem, de sidder og... De sætter sig ned og begynder at sådan ser meget sådan kigge ud i luften efter ting som mod. Det er måske faktisk helt perfekt, ja. Hvis de kunne moralske kvaler efter de ordentlige, og det bare fucking en mand. Det havde været dværge, havde vi ikke gjort det her. Det er faktisk ikke okay, altså. Nej, det er faktisk, de taler også sag i morgen. I cure racism. Maybe, lad os se i morgen i retssagen. Altså. Ja. Vi får se. Det var mit level 6 bedre slot, jeg tror jeg kan se nu. Ja. God dag. Yes. Men hvad så, vil Nimue holde vagt til at starte med, eller hvad? Jeg holder noget vagt, ja. Yes. Så noget perception? Yes. YouTube. Yes. Og du kan jo ikke, jeg ved ikke, hvad gør du? Er du bare inde i huset, eller går du udenfor og kigger, eller hvad gør du? Kigger. Jeg går udenfor. Yes. Og ja, sætter mig op af huset, eller og går lidt rundt en gang med. Ja. Ja. Men det, du er lidt ved huset der, og du kan se, det begynder at blive, det er mørkt, du kan se stjernerne, eller nogenlunde i hvert fald. og du kan, altså der er sådan rimelig, der er ret fred, det er ret fredfyldt her. Sådan, og, jeg holder mest øje med vejen. Ja. Og umiddelbart, virkelig, du kan høre nogle af, her til at starte med, der nogle af elverne sidder og småsnakker, der bliver fortalt nogle historier. Du hører lige noget om
bjergets hjerte og sådan noget. Nogle små historier, de sidder og snakker, og men ellers så sker der ikke det store. Din vagt går fredfyldt. Ja. Og i slutningen af vagten begynder, kan du også høre, at der bliver mere og mere stille, ikke? Folk begynder at lægge sig til at sove og sådan noget. Ja, ja. Ja, jeg tror, jeg tager en mere. Jeg skal jo bare meditere i 4 timer, så jeg lige skal godt tage 2 af dem. Yes. Så de andre kan få noget hvil. Mhm. Så lad os tage en perception mere. Gør vi. 17. Du begynder at blive lidt mere, du er lidt mere træt nu, så du er ikke helt så opmærksom, men stadigvæk så føler du dig sådan rimelig. Du kan ikke se så meget, men du kan stadigvæk høre natten, og du kan i hvert fald høre, at der ikke umiddelbart er noget derude. Du hører måske lige noget pusle i en busk på et tidspunkt, men ikke noget, der virker faretroende eller noget. Så det er igen, anden vagt går også uden problem. Ja. Ja, vi kan vel ikke... Hvad hedder det? Bruge Masakin til noget i den her sammenhæng, når han ikke er her. Nej, Nej. Men jeg tænker, at, at jeg beder Ember, som jo ikke behøver at holde øje med de to dværge nu, til at tage resten og give besked øjeblikkeligt, hvis der sker noget alarmerende, eller så kommer nogen op ad den vej der. Ja. Mm. Yes. Han ligger. Med den her stenformede øje, han har. Ja. Som er hans hoved. Ja. Cool. Men så lad os rulle lidt perception check for Ember. Det er Ember faktisk ret god til. Det må man sige. 22. Yes. Så Ember holder øje. Og... Yep. Ja. I vågner. og det Ember vækker jeg ikke. I vågner. Solen står op. Så det vil jo betyde, at der formentlig ikke er sket noget. Så solen står op. Begynder at høre de to dværge sådan sidder småsnakke sammen og sådan de rejser sig op og begynder at snakke sådan og sådan. Altså, men vi, det er jo nok forkert, men altså vi men altså, det er jo bare, det er vores arbejde, det er jo ikke os, der bestemmer det. Ja, siger den altså, men alligevel, vi kunne måske godt have gjort noget, ikke? Så de står sådan lidt og snakker over i hjørnet, og ser sådan lidt, ser også lidt brødbetunget ud. De sådan kigger over mod Elmer og ser sådan lidt brødbetunget ud, ikke? Ja, lige ved, det er mange timer at sidde og filosofere over sådan noget. Ja. Ej, det er bare så gjort på dem nu. Sådan. Og det er smukt. Åh, det er flot. Det må jeg sige, Flint, jeg tror, du har fået et gennembrud. Det er jo ren terapi at blive tvunget til at tænke over noget på den måde. Ja, ja. Ja, det var en god idé. Man har brug for ligesom at lige at gøre sig umage en gang. Lige. Hvad var det lige, jeg gjorde det for? Var jeg lige dum der? Ja, det er... Ja, der lavede jeg lige en genocide, eller en racisme, eller en et eller andet forkert. Der lavede lige en racisme, der. Ja, det skal man nogle gange lige tænke over det i 8 timer, før man får lige... Ja, og det være med at sove, bare sidde og tænke over det. Ja. Ja. Ja, de ser rimelig brugt ud, de der dværge. Altså, de er blevet knocked unconscious, fået mindre hjerneryg, så vågnet op, og så blevet tvunget til ikke at sove. Altså, det er jo sådan lidt, vi snakker lidt, det er lidt tortur i virkeligheden, ikke? Ja, det er for slemt. Altså, man må gerne tage sig en lur nu, hvis det vil. Ja. Men når vi nu snakker om terapi, eller en form for behandling, så... har jeg disse genstande færdige. Og så fremviser Tulmin... Ja, hvor mange var det, som brugte 5 styks, ikke? Ja, ja. Mm. Ja, 5 styks af de her sådan ret flotte og sådan ret intricate Ursat's eyes, som sådan... det er hans eget præg af øjnene, så man kan se på dem, at det ligner sådan helt foran der, hvor Iris og det hele sådan alt farven for øjet sidder. Mm. Der ser det ret normalt ud. Og så er der de her sådan små... Det kalder man legeringer af metal rundt om, som er sådan bagved, så man vil ikke kunne se det på øjet.
Men når man sådan kigger på øjet fra siden af, så kan man se, at der er det her, der er sådan en helt transparent gem. Man kan se, at der er det her væske, der sådan swirler rundt ind i det, og det bevæger sig sådan op og ned, som om der er en konstant strøm, der sådan skifter. Og så kommer sådan lidt lyn en gang imellem rundt omkring i øjet, ikke? Mm. Så helt foran, der ligner det sådan et meget, der er sådan en, ja, nærmest en halvcirkel, en halvkuppel, kan man nærmest kalde det, et dome, og det ligner et ret normalt øje, bortset fra, at det, den blå farve, den er ret sådan konstant ved alle øjnene. Den ser sådan meget vibrant ud, for vibrant. Den står sådan meget klar frem, men ellers så er det, så ligner det nogle helt almindelige øjne. Så går han rundt, og så sådan siger han, læg helt stille, det vil ikke føles rart, men det vil hjælpe, og så forsøger han, han taler jo common, så han ved ikke, hvordan forsøger nogle af de andre til at oversætte, og så går han sådan meget forsigtigt til værks, og sætter hver øje i for dem, der er blevet inde, og så, ja, så må du forklare, det, så virker de i hvert fald. Ja, og det er jo sådan, og især, man kan sige, ham der, dem der ikke har nogen øjne, de bliver sådan meget sådan, altså sådan helt sådan kigger rundt og sådan prøver at røre lidt ved det og sådan. Mange tak. Og de sådan går sådan og ryster din hånd. Ja. Tumling gennem sådan godt fast håndtryk og klapper med skulderen. Så det var det mindste, ja. Og han er glad af det, og nu har han nærmest et sådan personal goal, har han accomplished, lige siden jeg lavede ham, der har han haft som et ideal. Og nu citerer jeg, we even can og bør tøjles og indsættes i genstanden, da almenvældet vil drage nytte af sådanne objekter. Det er præcis det, han har gjort. Nice. Han kigger tilbage, men han får sådan en indre montage, hvor han sådan trænede i House of Inspiring Hands, hvor han startede med at være artificer og sådan ting, så nåede herhen til, hvor det rent faktisk lykkedes ham at lave en masse magiske genstande, som sådan almindelige mennesker har brug for. Hvad så synes jeg, du får en inspiration for det? Ja, ah, nice. Det er så ventet til. Ja, sweet. Awesome. Den tager tunen gerne. Ja, så han giver håndtryk til dem alle sammen, men han er ikke sådan, han bliver ikke sådan meget følelsesladet, han gemmer sig nok bag det rationelle skjold, men giver dem hånden alle sammen og klapper dem på skulderen og virker egentlig til at være meget lyttende, hvis de vil tale med ham eller sige noget til ham. Ja, ja, det er sådan, han reagerer på det, tror jeg. Mhm, cool. Ja. Og så kigger... Ja, undskyld. Nej, kør. Ja, så tror jeg, han vil kigge over mod resten efter og sige, ja, nu... Jeg tror, at de virker for alle elverne. Det jeg brugte tid på, nu de kan se igen. Så det var det var tid og genstand, kan man sige, magisk genstand, velspændt, velbrugt. Og det er meget nu tænker jeg næsten. Tak. Nu er næsten stop, at vi må gå mod byen. Og jeg tænker, at vi bliver nødt til at tage disse dværge med. Men hvis jeg kan få lov, så vil jeg gerne først hurtigt tage forbi smedien. Fordi nu er det vist 2 dage siden, jeg bestilte min rustning. Og hvis vi kommer i uføre i byen, så kunne jeg godt tænke mig at have den først. Ja, det lyder rimeligt. Giver mening. Ja. Så kan jeg få lov til at gøre det først, hvis I bliver her. Og så kan jeg komme tilbage, og så kan vi sammen drage ned mod. Men der var det langt, altså flere dage sådan her. Nej, det var det. Det tog 2 par timer. 2 par timer, ikke? Ja, så tænker altså, jeg... Hvor mange skal vi have elverne med ned, eller er det bare os, der går ned? Jeg tænker, vi skal i hvert fald have dem på repræsentanter. Jeg tror, nogle af dem, der jeg har snakket med i går, som er pep-talk lidt, der er sådan lidt, okay, vi skal have både en, der har været nede i mine, der var sidste, en, der ligesom har overværet det der han bare sådan lidt, de skal bare, altså sådan ligesom... Ja. Og nogen ligesom repræsenterer dem for at sige, jamen vi har jo ikke, som du får spurgt om i går, ikke? Men ligesom, okay, men jamen, de har bare fået taget deres land, og de har bare fået blevet tvunget til at altså sådan, ligesom forklare tvangsdelen, ikke? Ja. Exakt. Og jeg tænker, hvis vi måske bare bliver en 20 minutter eller en halv times gang uden for byen, så kan jeg hurtigt komme ud og hente jer igen. Ja, vi gætter et forspring. Ja. Hvad siger I til det? Så kan vi følges, og så kunne fortsætter jer ind. Ja. Kommer tilbage og henter jer. Ja. Er du sikker på, at du vil derind alene, eller
Ja, ja. Har I Emmas ja. Med? Og du har også Ember selvfølgelig. Nej, mig og Ember, vi er sagtens klar. Det skal I ikke tænke på. Okay. Ja, ja. Så hvad, så hvad, så jeg skal bare være med, så går I samlet flok nu, ikke? Og så sådan går Tunmin foran og ind, når vi sådan 20 minutter skang ud, altså fra byen, ikke? Så kan resten blive tilbage i den distance. Ja. Som er, det ved jeg ikke, et par kilometer eller sådan noget fra byen. Ja. Ja. Yes. Så I begynder at gå, og I tager et par elver med, og de to dværge, ikke? Yep. Ja. Mm-hmm. Yes. Og altså man siger, dværgene virker stadigvæk sådan lidt, altså de er slet ikke ligesom modvillige, som de var i går, men de er stadigvæk heller ikke sådan, som om de går holder om, ja vel? Altså de er stadigvæk sådan lidt Det er også mine bedste venner. De er stadig lidt misfornøjet, ikke? Også over hele situationen. De er så stadigvæk blevet holdt til fange, ikke? Men de går med frivilligt, ikke? Så I begynder at gå nedad mod byen. Mm-hmm. Cool. Og da I har gået omkring en 45 minutter, så kan I se længere ned ad vejen en stor gruppe personer på vej op mod jer. Mm-hmm. Måske omkring en 30 stykker. Flaming Fist eller Dvæve? Rul et perception med disadvantage. Yes. Det er svært at se, altså det er svært at se, om der er, hvad for nogle folk der er præcis. Der er de stadigvæk for langt væk. Men du kan også se nogle af dem helt sikkert, en stor del af dem er helt sikkert dværge, fordi at altså du kan se det på staturen, ikke? Men det er svært at se, om det er Flaming Fist folk eller ej. Flaming Fist har jo også der findes også dværge i Flaming Fist. Ja. Så. Okay, jeg tror ikke vi når det med din rustning, Tunmin. Så tager vi konfrontationen. Ja. Vi er om at komme tilbage med forsyninger og sko og lamper og... Det er selvfølgelig rigtigt, men... Det kan være det, de kommer. Det kan man jo håbe på. Ja. man har lov at håbe. Ja. De vil jo gerne beholde deres væske, eller ikke? Ja, men så vil Tulmen træde frem, tror jeg, hvis der ikke er mindre andre, der gerne vil. Hvad hilsen? Ja, altså, der går lige, fordi I er stadigvæk et stykke væk, så I har lige, okay. I har lige måske 5-10 minutter, før de er tæt nok på, hvis der er et eller andet, I vil gøre inden, men... er der det? Så kigger jeg på de andre, sådan, der noget, I vil. Jeg vil gerne sende sin pil cirka 100 feet foran gruppen, for at komme lidt tættere på. Og så holder han hånd på mad, og så kigger han igennem pigen. Så han ligesom kommer lidt tættere på. Ja. Han lige flytter sin opmærksomhed 100 feet. Okay. Ja, så du er så den første. Ja, jeg med. Hvad for noget? Ja. Jeg vil spørge, om der er en af de elver, der er med os, om de er gode til bue og pil. Vi skal ikke kæmpe. Hvis vi kæmper, så altså, det er ikke nødvendigt. Okay. Så gør I. Hvis det bliver nødvendigt, så er det ikke vigtigt, hvad de elver gør. Så er det vigtigt, at vi dræber dem. Så er det også, så det skal vi nok klare. Okay. Vi dræber ikke nogen her. Vi slår dem bare ud, hvis vi gør noget. Nej. Men altså, man kan sige, Flint bliver jo så den første, der lige kan se tydeligt, hvad det er. Og det er sådan, der er nogle dværge, og nogle gnomer her også. Og der er også nogen i Flaming Fist uniform. Der er 5 Flaming Fist folk. Resten ligner umiddelbart nogle altså almindeligt udseende folk, ikke? Men de har alle sammen våben. Og forrest kan du se, der går en gnom, som du nok godt kan genkende fra for lang tid siden. Har I snakket med ham? Ja, han gav os en opgave missionen første omgang. Lige, ja, for et halvt år siden, eller et år siden. Lige præcis. Jeg tænker, fint, kan godt huske noget. Det, han hedder... Ja, ja. Der hedder... du kan huske ansigt, og du kan nok også huske, han hedder Felver. Og er, man kan sige, lederen af AMC i Silver Home, ikke? Ja. Cool.
Det er, og så siger han, at han ser det der, og så hører os dernede fra, jo, og så ser han til de andre. Det er, jeg ser lederen fra MC, og jeg ser nogle Flaming Fist, 5 styks, og så er det blandt. Det virker, som de kommer sammen. Okay, men hvis lederen er med, så er han vel klar til at diskutere kontrakter. Den fører sin opmærksomhed tilbage til sig. Ja. Men er målet ikke, at de bliver fritaget for deres kontrakter? Jo, det er det. Jeg tænker, at kontrakterne er for sådan null and void, men at hele måden, de er blevet indfanget på, må betragtes som slaveri og ulovligt. Det stopper øjeblikkeligt, ja. Så tænker jeg, at vi må sige til ham. Jeg er enig. Ja, lad os tage konfrontationen. I elver, bliv her tilbage. I må endelig ikke inddrage jer selv i konflikten. Hvis vi ikke være med. Vi tager de to dværge med, og hvis de forlanger dem at få dem løsladt, så må vi tage det derfra. Mm. Jeg vil indtil videre holde fast i, at de skal bringes for retten, lige så vel som alle andre af deres medsammensvorne, hvis der også er nogle af dem, der kommer anstige nu. Mm-hmm. Ja, som jeg forstår det, de kun arbejder, så det er vel AMC-chefen, vi skal gøre noget med. Korrekt. Ja. Okay. Snakke med. Ja. Ikke sådan nervøs, Nimue. Vi klarer den. Ja, men det er bare krig på den her måde. Det er bare ikke så rart. Jeg kan bedre lide det på den måde. Hvad hele tiden? De kommer nærmere. kommer tættere på. Og så ham gnomen råber op. Toldrun! Dukas, hvorfor arbejder de elver ikke? De der to dværge kigger sådan lidt usikkert på jer, sådan, og sådan prøver at gestulere det. Vi kunne ikke gøre noget. og Flynn banker lige bag på Tulmen, sådan, Adam boy, you got him. Du bliver spørger. Nice. Jeg bliver nødt til at spørge, hvem står for, hvad hedder det der mining company igen? AMC. AMC. Hvem er hovedansvarlig for AMC her i byen? Det er jeg selvfølgelig. Aha. Siger gnomen. Hvad er deres navn? Mit navn er Felver Kjeldbar. Og hvad er dit navn? Hvad? Mit navn er Tulmin Stormfø. Felver Kjeldbar. Yes, okay. Felver Kjeldbar, sådan der. Ja, lige præcis. Felver Kjeldbar. Felver Kjeldbar, det skriver jeg lige ind. Stave, som det siges. Det er en af dem. Tak for dem. AMC, my name. Ja. Check. Okay, så siger Tulmin til dem. Jamen, Felver Kjeldbar. Og hvem er du? Mit navn er Tulmin Stormfødt, og jeg vil gerne føre en anklage mod dem og hele AMC-filialen her i Silverhome for at have ført ulovlig minedrift med slaver. Og så kan du så sige nok så meget om de fuldstændig ubrugelige og udnyttende kontrakter, I har udfyldt. Det er et slavearbejde, hvis man får løn, som man bliver nødt til at betale husly og mad leveret af ens arbejdsgiver for. De er ikke tvunget til at betale os for noget som helst. Vi er så gavmilde, at vi tilbyder muligheden for at købe mad og husly gennem os. Men jeg er ikke tvunget dem til noget. Jamen, jeg har alt forklaringer til retten. Hvad for en ret? Ja, den ret, som jeg vil tvinge dig til at stå til hvad skal man sige, regnskab overfor, hvis du ikke selv frivilligt møder op, og så sådan, slår en hammer ned, og så kigger bare på ham og de andre 30 mennesker, der står foran os. Yeah. Brug lidt intimidation, går ud fra. Okay. Hvis du prøver at true ham i hvert fald. Det, ja, det gør lidt, jeg forstår. Uden tvivl. Det gør. Kan mad bakke ham op? Fordi mad er professional intimidation. Ikke hvis mad stiller sig op ved siden af ham mere, så ja.
Jeg tænker mad sådan. Den her meget, meget skumme troldged der. Det synes jeg er fint, så det er en advantage. Jeg tænker han står sådan her, ikke? Mm. Og mad kommer lige skub, så han lige får sådan lige brystet lidt frem. Vi gør ham lidt højere. Ja. Han har siddet meget ned. Det er kridt. Ja, det var meget skubbet. Vi tager også lige den her Inspiration. 31. Og du kan se, altså man kan sige, ham her gnomen, som kom frem, sådan meget attitude, han styrer det sted her. Han sådan lidt, nærmest visner lidt. Og sådan, og han kigger sådan lidt over mod de der Flaming Fist folk, sådan, I må gøre noget. Han, altså, gør nu, altså, fordi han kan ikke gøre det her, vel? Og Flaming Fist folkene kigger sådan, altså, der er sådan en, der ligesom træder frem. Altså, har du nogen, altså, hvad er dit mål her? Altså, vi kan ikke tillade, at du angriber folk i hvert fald. Nej. Det er jo meget heldigt. Hvad er dit mål? Intention her? Er ikke at angribe folk, med mindre, at de ikke giver mig andet valg, kan man sige. Selvforsvaret er vel stadig lovligt, så vidt jeg forstår. Hvis jeg lige må, Flint Piper, jeg har snakket med jeres øverste kommanderende fra hvad hedder det, fortet, i går, om at hvis der fået bekræftet, at hvis der foregår slavelignende forhold, så er det ulovligt efter jeres pakter, jeres sådan skrifte. Decideret slaveri er ulovligt, ja. Men, yes. Men man kan sige, AMC har jo hyret de her folk, de betaler dem. Efter I har taget deres land og deres våben fra dem. Som jeg beskrev for ham, og som han var enig i, så hvis vi kan fremvise beviser og forklare på hvorfor, at der er slaveri, så skal disse mennesker dømmes efter slavemændslivslov. Og det er derfor, vi har den her samtale nu. Rul lidt persuasion. Ja. Nice. Yes. Ja, selvfølgelig hvis, altså der skal jo ikke foregå slaveri her, det er det klart. Så hvis I kan bevise, at det er det, der sker, så må vi tage den med det. Og ham gnomen, det, der er ikke noget slaveri her. Altså prøv at se, han har taget vores folk til fange. Altså, du prøv at se, kom nu herover. Så lad dem gå. Vi er ikke fanget. Og dværgene, de står sådan lige og kigger, sådan, skal lige være helt sikker på, at de godt må-agtige. Kom med. Og de sidder sådan, igen, stadig meget sådan, de er virkelig meget brød. Jeg tror, for tyndig, I guess. Ja. Lige behandle det Freddy Mage, ja. Altså, Flint vil gerne fortsætte med at forklare, sorry. Ja, nej, men det er bare, gnomen er sådan, altså, ja. Der er overhovedet ikke, altså, der er de har overhovedet ikke noget at have det i. Altså, det her, de har totalt brudt. Han prøver stadig sådan at appellere til Flaming Fist. Altså, det er jo dem, der har brudt reglerne. Altså, vi har lovlige arbejder, og de forhindrer arbejdet lige nu. De skal anholde dem. De her elver, det var deres. Minerne var deres, inden at AMC kom til. De boede her, og de er blevet fordrevet fra deres egne grotter, og fået taget deres muligheder, deres friheder for at arbejde på egen hånd, og derefter tvunget til at arbejde under de her forhold. Vi har vidnesavn fra dem alle, de har ikke lyst til at være her, de vil aldrig være gået ind i det her, sikkert fordi de var blevet tvunget ind i det, fordi at AMC kom og overtog deres miner. De kom og invaderede deres hjem, og tog dem til at arbejde i dem, uden at give dem løn, ud over husly og mad. Det er slaveforhold. De giver dem penge til at kunne betale for deres eget husly og mad, og det er ikke at være en arbejder og så have en overskud af indkomst, der kan bruges til andet end de basale fornødenheder. Det er en slavelignende tilstand, der er sidestillet med at være slave i en husstand, og så kunne få lov til at bo under trappen og spise rester. Det er en forfærdelig, forfærdelig levestandard. Du mener hit den lige med en dværglov.
hvor hisser dig mod, mod noget dværglov. Ja, så giver, han giver dem nogle paragrafer, han, ja, lige tror, han har hørt om. Og han ruller gerne history check på det, fordi det har han sådan forholdsvis styr på. Så han giver dem formentlig nogle paragrafer om sådan en lov, eller en, så forklarer han noget om sådan en traktat for humanoid venstreskrændighed. Ja, som stor et eller andet, den studerende han engang sagde, og dø, og man må ikke, og sådan noget. Sådan et eller andet, ja, præcis. Ikke? Og sådan en følge paragraf, en stykke af Waterdeeps humanoide væseners traktater, så kan I se, og så forklarer han om en masse ting der. Og det er formentlig noget, der eksisterer, den her traktat, men det er formentlig også noget, der sådan er altså regionalt gældende. Ikke? Så selvom den formentlig hedder sådan Torrels traktat for humanoide væseners rettigheder, så er det nok noget, der er blevet lavet et sted, hvor der er ret gode ressourcer i Waterdeep eller et eller andet, hvor man kan sidde og være finkulturel på alle andre væseners vegne. Ikke? Men stadigvæk, så er det det, han citerer til. Mm. Ja. Yes. Skal jeg rulle noget, du har? Jeg ruller et history. Rulle et history, ja, bare for at se, om har noget at have det i. Det gør han gerne. Det gør han gerne. 18. Yes. Og I kan godt se, at Arbknomen her bliver mere og mere sådan, altså, punkteret og se på. Sådan. Ja, men de kan da også bare gå, så. Der er ikke nogen, der tvinger dem til at være her. Men det her, det er vores land. AMC har fået det udstykket. Det her land er deres. Ej. Det er jer, der urimeligt har taget det fra dem. I har annekteret landet. Det her land er blevet, har vi fået tildelt af hertug af Baldur's Gate, som jo ejer det her land. Ifølge hvem? Hvordan kan han eje det her land, når der bor nu i forvejen? Baldur's Gate? Det... Han kan ikke bare komme og sige, at han ejer det her land, når der bor folk i forvejen. Exakt. Det er sådan, det er. Og men det er ikke lovligt. Det kan umuligt være lovligt. Men hvis du siger, at de er frie til at gå, så vil vi gerne have der alle deres kontrakter nu. Vi vil også gerne have deres kontrakter. Vi skal have kompensation for deres tabt arbejds og for deres... skade på liv og lem. Der er, altså, der er mange vis, der er døde. Erstatninger for døde og sårede. Ja. Ja. Og landet tilbage. Ja. Altså, de får ikke landet tilbage. Og der, du skal tænke, du er jo spændende nu, Flim, du er spændende. Men han får flinke. Det her land er ejet af AMC. Det kan vi desværre ikke gøre noget ved. Så det er taget. Og det har de fået af nogen, der ikke er. Men man kan sige, det er jo Hertug af Baldur's Gate, der har sendt den første man kan sige, mission herover og har claimet dette land som en del af Baldur's Gates hertugdømme. Og AMC har så købt rettigheden til at lave minedrift på dette område. Okay, you guys, det er en større sag, end vi lige kan tage os af lige nu. Men vi har Felvars eget ord for, at de er frie til at gå. Det vil sige, at de kan få deres kontrakter udleveret og få dem annulleret. Så forstår jeg det. Ikke sandt? Det var det, du sagde. Yes. Ja, selvfølgelig. Ja, de glemmer det. Kan vi få dem hentet lige nu, så kan de gå, så det vil. Og vi kræver kompensation. De kræver kompensation for deres tabte år, tabte liv. Der er folk, der mangler øjne derovre. Der er folk, der har... fået lungeskader af kulstøv, og der er ret. Der døde to, så sent som i går. Bare i går, der døde to, ikke? Det bliver nogle store summer, det her. Ja, det er jo et farligt erhverv at være i, det igen. Han kigger ikke på ham, han kigger på Flemming Fistfolk. og de her Flemming Fistfolk bliver mere og mere sådan, også sådan, det ser sådan lidt utilpas ud, de ved ikke rigtig, hvordan de skal... hvad de skal stille egentlig... op. Og de er sådan altså jeg ved ikke rigtigt hvordan vi skal håndhæve det her. Nej, det skal selvfølgelig ske i en ren faktisk retssag, men de her mennesker har ført slavehandel virket ulovligt efter jeres lovgivning. De skal i fængsel. Men det skal vi selvfølgelig have. Men hvordan klar en ret. Men okay, men vi er nødt til at have en beviser på, at de rent faktisk har ført slave arbejde. Ja. Han har jo lige sagt, at de kan gå fri. Så er de jo ikke slaver. De kan gå fri nu. Men det, har de ikke, men det er kun fordi, vi står og siger nu. Det er kun fordi, vi tager beviserne mod ham nu.
Ja. Altså, at de kan gå nu, betyder ikke, at de kunne gå hele tiden. Nej, de kunne ikke gå i går. De kunne ikke gå i forgårs. De kan gå i dag, fordi han bliver truet. Men det ja, men hvis I kan bevise det, men vi er nødt til at få samlet beviser, og så skal vi have nogle, er vi nødt til at, er nødt til at tilkalde nogen for Port Balderan, fordi det den stakkels soldat bliver sådan mere sådan. Altså, som jeg forstår, så er jeg chef på vej, men jeg tænker, første skridt, det er at finde kontrakterne frem og nærlæse dem. Det er ikke vigtigt med kontrakterne, fordi de er skrevet under tvang. Det er ikke relevant, hvad der står i dem. De er blevet lavet under forhold, hvor folk har revet folk ud af deres hjem, og så taget deres ting frem, og så sagt, at nu skal I under på det her, ellers så tingene er meget værre til for dig. Ja. Og de har familier deroppe. Det, og altså, nogen prøver igen sådan, ej, det er overhovedet ikke sandt. Vi har ikke tvunget dem til noget. De står og lyver. Okay, vil du sige det under, og vil du sige det under en solo truth? Der bliver meget stille. Det tror jeg, vi skal prøve. Hvad siger I, Flemming? Det er faktisk lige så godt som en, og han kigger over på Stringfist. Hvis gudene tvinger ham til at tale sandt, og han ikke kan sige, at han har gjort det der, så er han en løgner og skæfingst. Og Flemmingfisk. Altså, det vil da hjælpe i hvert fald. Det er et bevis, korrekt. Det er et uundsvingeligt bevis. Det er korrekt. Ja. Vi har jo sagt, at de må gå. Altså, lad nu være med, og vi skal ikke bruge en masse tid på det. Og han begynder sådan stille. Nu går jeg tilbage i byen og finder kontrakterne til jer. Det var det, hende elveren ville have. Så, og han begynder sådan at... Du snakker beviser. Vi må hellere få de beviser først. Jeg synes, du skal blive her. Ja. Behold manden. Han går over sådan. Så, Felver. Nu, ja. Altså, hvis det alt er okay, så har du vel ikke et problem med det her. Skal du bare svare sådan færdigt, Felder? Og sådan, ja. Okay. Yes. Flynn tager stæven frem, og så laver han lige, inden han kaster på Sonotus, laver han lige sådan en, hvad for nogle, er der nogle guder, sådan noget form, eller sådan, jeg ved ikke, han er ikke super god til guden. Der siger han en gud, der siger, at han er skal det være noget sejt, eller så Tullman, han går lidt med guns. Du ved, sådan noget, hvad for nogle vil føre Flemming Fist? De er sådan nogle... En dværgud. Nå, hvis det er snillighed og retfærdighed og sådan noget, så er det Thor. Ja. Ja, så er det den der gauntlet hand, der gør sådan her. Ja. Den kommer op. Han påkalder sig lige, og det har ikke så mange spillere at gøre nødvendigvis, men du ved, påkalder sig lige sådan Torms fra færdighed og med under dine øjne kalde, ved personen tale, nice. Sagde sand, og vi kunne jo sige sand, og så kaster han Zone of Truth. Og hvad hedder det, han kan vælge at fejle. Ja, det gør han ikke. Han prøver ikke at fejle. Han vælger ikke at fejle, det er helt sikkert. Han prøver vil jeg gerne, imod. Så vil jeg gerne kaste Unsettling Words på ham, og så skal han lave et saving throw imod imod min 17 plus... Han bruger selvfølgelig Legendary Resistance. Hvad for en saving throw er det? 17 plus 5, så det nå, er... Ja, men hvad for en save? Det er Wisdom, tror jeg, altså 2 sekunder. Så... Charisma save. Charisma? Ja. Eller wisdom? Charisma? Charisma save. Ja. Nej, det fejler han. Nice. Og jeg påpeger også på de andre, at han vælger for første ikke at lade magien virke på sig. Men han er under magien. Respekt. Nå, så må vi hellere sælge med spørgsmål. Hvis du bare svare. Hvis du ærligt kan svare, at de her elver ikke har skulle underskrive de kontrakter under tvang, så ja. Må jeg forsøge at stille spørgsmålet? Ja, meget gerne stille spørgsmålet, det er bedre. Felver, kan du sige ja til følgende udsagn? Jeg fik disse elvere foran mig skrevet frivilligt og uden tvang under på de kontrakter, vi præsenterede dem for, da vi kom og fik landet.
Om jeg det er jo det, jeg sagde, men svære. Om jeg kan sige ja til det udsagn. Ja, jeg kan godt sige ja til det udsagn. Er udsagnet sandfærdigt? Spørger han Tumlin. Hvilket udsagn? Det vil lige komme med. Det er jo bare det, jeg lige sagde lige før. Er dette udsagn sandfærdigt? Elverne her i Silverhome skrev frivilligt og uden tvang under på deres kontrakter, da I kom og fik landet. Er det et sandt udsagn? Er dette udsagn sandt? Ja. Siger han det? Det gør han. De skrev frivilligt og uden tvang under på deres kontrakter. Det synes han er sandt. Det siger han ja til. Så lad mig stille et andet spørgsmål. Fortæl om, hvilke forhold de skrev under. Hvad? Under hvilke forhold skrev de under? Du siger, det var uden tvang. Skinnet, i hvert fald. Han kan altid finde et eller andet, der er. Havde de deres våben på det tidspunkt? Nej. Havde de deres eget hjem på det tidspunkt? Det ved jeg ikke. Var grotten deres på det tidspunkt, eller var det jeres? Det var vores. Så de havde ikke noget hjem? Det ved jeg ikke. Og de havde ikke deres våben? De havde ikke deres våben. Nej. Havde de mulighed for at skaffe sig deres eget mad? Kunne de jage, for eksempel? Dyrke noget? Det kunne de nok godt. Hvad skulle de jage med, hvis de ikke havde nogen våben? Det ved jeg ikke. Hvorfor tog I deres våben? For at... For at vi ikke skulle frygte, at de angreb os. Hvorfor skulle de angribe jer? Altså, de er jo primitive folk. Et primitivt sted. Man ved aldrig, hvad de kan finde på. Men alligevel lader I et primitivt folk underskrive en avanceret kontrakt for at arbejde for jer? Ja. Efter I har taget deres våben, og havde I våben på jer, da I bad dem om at underskrive? Ja. Var I talrige i forhold til antallet af elver? Det, hvor mange var I? Det ved jeg ikke, det er et svært spørgsmål. Hvor mange vi var, det kan jeg ikke huske. Nej. Du ser ikke, at I gjorde det under tvang, nej. Men alligevel så peger mange af de her indicier på, at det netop er under tvang. Hvis vi tvang dem, ikke? De skrev frivilligt under. Ja. Kan du forklare os lidt om forløbet umiddelbart for inden de skrev under? Det kunne jeg nok godt. Vil du gøre det? Nej. Gør det? Nej. Det Hvorfor vil du ikke gøre det? Jeg synes, jeg har brugt nok tid på det her, og jeg har ikke lyst til at fortælle jer om det. Hvorfor har du ikke lyst til at fortælle os om det, hvis det nu er, at det kan, hvis det kan bevise, at din uskyld? Er det inkriminerende? Er det derfor, du kan fortælle om det? Det har jeg ikke lyst til at svare på. Interessant. Ja. Betydeligt interessant. Hvad siger du, Flaming Fist? Er du rundt fra en ærlig mand? Spørger du Flaming Fist, gutten? Eller hvad siger du? Mm. Hvad spørger du nu? Jeg spurgte Flaming Fist, hvad han mente, der blev sagt indtil videre. Min der spurgte, ja. Den der spurgte retorisk. Jeg synes, det er jo lidt svært at bruge til så meget. Jeg kan godt se, at det virker lidt mystisk, men... Jeg tænker, det er mystisk nok til, at vi kan undersøge det nærmere. Ja, det tænker jeg. Vi må hellere tage ned til byen, og så skal vi kigge dybere ind i den her sag og de kontrakter, du har fået folk til at underskrive. Han vil tydeligvis ikke forklare om hele hændelsesforløbet. Der er noget skummelt ved, hvordan det er foregået. Ja, man kan sige, at lige nu er det stadig bare indicier. Det kan ja. Det ord kender jeg godt, selvom jeg bare var Flemming Festvagt. Men stadigvæk indicier nok til at lukke minen ned.
at give. Men jeg tænker, de elverne fri. Elverne er jo allerede givet fri. Ja, men de skal have kompensation for deres ulovlige inddrivelse og de skal have deres våben tilbage. De skal have mad og proviant nok til at kunne forlade det her sted og drage derhen, hvor de gerne vil. Ja, de skal have ordentligt tøj. Okay, men vi bliver nødt til at gå tilbage til byen og kigge på. Altså, jeg kan jo ikke bare gøre sådan nogle ting. Nej, nej, det kommer med en masse krav. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal stille op, altså. En helikopter og 100.000. Ja. Lige nu er det stadigvæk bare jeres ord mod felver. Ja, men jeg synes, denne undersøgelse kræver, at vi fortsætter. Specielt når felver ikke vil fortælles han færdigt om hændelsesforløbet. Det er han på. Hans svar indikerer også at forsøge at tale udenom, i stedet for bare at gå konkret til sagerne, i stedet for at sige sådan noget som, at solen skinner. Det er jo lidt at, hvad man vil kalde at være til hån. Jamen det er fordi felt var et røvhul, men det kan vi ikke rigtig, det er ikke ulovligt. Nej, det er nemlig ikke ulovligt, men når man står i så anspændt en situation her, så betaler det sig bare at sige sandheden. Det magter han så til synligheden ikke, og det må bare pege i retning af, at der er god grund til at fortsætte med at undersøge. Det er jeg enig. Men vi kan ikke gøre så meget lige her nu. Det er godt. Så, velkommen til at tage med ned til byen og blive her de næste 7-8 uger, mens vi finder ud af det her. Mm-hmm. Ja, men vi har alligevel nogle andre sager nede i byen, så vi vil gerne med. Okay. Men så de... kom så. Der er flimmefisk. Ja, den ene kunne flimmefisk over sig. Kom så. Kom med. Og de dværende står lidt rundt om. De tøver lige en gang. Sådan, kigger lidt rundt. Sådan, og kigger på felver der. Og sådan, han bare sådan nikker til dem. Og så de, sådan, de vender om og begynder at gå ned mod byen. Og så tænker jeg, det her, vi stopper for i aften. Det var slut på sæson 5's afsnit 10. Husk, at vi har en Facebook-side, hvor man kan se en masse ekstra materiale. Og husk at like og subscribe. Og så ses vi næste gang. Turen går til en kormag.